Man, det har det også det med, at man kræver ikke så meget tid til skuer. Det har også en grænse, fordi det har jo nogle, altså man må ikke være lyd, og så skal man ligesom tilpasse sit fortælling til det. Det er 13. gang, at 10 kortfilm bliver vist frem for byens gæster, inden en af filmene bliver udvalgt som årets vinder. Nogle af filmene kan bringe rigtig langt væk fra vores hjemmevand område her i Nordrup, for eksempel her ved Union. Andre film kan virkelig bringe et andet sted, som du har overhovedet ikke tænkt på, du skulle komme til. Men det der stilhed i billedet, eller det der fortælling, det kan jo så, hvis du har lyst, eller hvis man har lyst til tid nogle gange, kan det jo få dig til måske glemme et sekund eller et minut hver dag, og så tænke på noget. Yeah.